jo godt have klippet noget sammen, synes, så det viser billeder af de ting, som vi har bygget. Alles heeft juist gebeld. Die heeft die Jurgen kunnen bereiken, maar die kan morgen niet naar Billund rijden. Nee. Maar we mogen wel alles daar zetten wat we willen. Thank you.
lang type woordvorming als dat is. Nej, mor skal ikke med, Luke. Luke, jeg jeg kommer, når jeg er færdig her. Gå ind herfra. Jamen, så bliver du her. Luke. Slap af nu. Nu er det vent. Aber wenn man das liest, darum, wie gesagt, ich schreibe da selbst regelmäßig viel Überlegungen und will das auch abgeschlossen weiterführen, in den Beinen gehen. Auch da hat man unglaublich viel.